Hvis du har en mobil, kan du tjekke din saldo med vores SMS-service. Du taster først et brugernummer, så et mellemrum, så et S for saldo, så et mellemrum igen, og så det kontonummer, du skal have saldoen fra. Send beskeden til 1710, og kort efter, så har du din saldo og de seneste 5 posteringer. Hvis du ikke tidligere har brugt TDS, skal du oprettes som bruger, inden du kan bruge SMS-servicen. Har du en smartphone og er på nettet, er det bedre og hurtigere at bruge MobilBank. Du kan se, hvordan du gør på vores hjemmeside, banken.gl.